Hej, velkommen til Historien Rundt. Jeg er jeres vært, som sædvanlig, Remo Lademann. I dagens udgave af Historien Rundt, der undersøger vi opstillingen af et nyt mindesmærke i Berlin. Og vi har i den sammenhæng inviteret flere forskellige gæster i studiet til at snakke om, faktisk om tyskernes rolle under 2. verdenskrig. Både som vi kender dem bedst, gerningsmændene, men også som den her lidt uvante rolle, ofrene. Det hænger lidt sammen med det her mindesmærke. Det kommer vi tilbage til. Men først, byd velkommen til vores første gæst, som er kommet hele vejen fra Aalborg. Det er historikeren Pauli D. Velkommen, Pauli D. Du kan bare sætte dig. Bare til plads. Tak, Remo. Tak for at jeg måtte komme. Ja, men Pauli, du er kommet herind for at fortælle om det her nye mindesmærke. Ja. Kan du lige fortælle os, hvad det er? Selvfølgelig, Remo. Mindesmærket det symboliserer alle de uskyldige tyskere under krigen, der mistede deres elskede. Og det kan også samtidig være et symbol for den her kollektive skyld, alle tyskerne de blev pålagt efter krigen. For eksempel er rigtig mange tyskere de blev distanceret fra deres forældre, efter de ligesom fandt ud af, at de havde en rolle i under 2. verdenskrig. Okay. Og den her, altså opsættelsen af den her statue, den har fået en del opmærksomhed, må man sige. Hvorfor er det helt præcis, at den er blevet så omdiskuteret? Jamen det er det, fordi i moderne historie, så er man begyndt at se en del af tyskerne også som offer under 2. verdenskrig. Og det er også, der er ligesom en efterlysning på mindesmærker for nogle af de her uskyldige tyskere. Pauli, nu snakker du om det her med, at tyskerne også kan blive set som ofre under 2. verdenskrig. Hvordan er det helt præcis? Jamen, når man taler om de her mange uskyldige tyskere, ikke, så glemmer man at snakke om, at der var rigtig mange af dem, der også døde under de amerikanske og engelske bombninger og indmarchen fra russerne. Ikke? Og samtidig kan man sige, at mange uskyldige tyskere de er blevet offer for den her kollektive anklage, som resten af verden de gav tyskerne. Og der har ligesom været en tale om en stor kollektiv skyld, som mange tyskerne de fik sådan, de tog imod efter krigen. Okay, helt sikkert. Men Pauli, tusind tak fordi du gad at komme ind og gøre os lidt klogere. Det var rigtig spændende. Tak for det. Hjem. Nå, nu skal vi have 2 nye gæster ind i studiet til at endnu en gang hjælpe os lidt med at belyse det her emne endnu mere. Den ene, han hedder Abel Ort, og hans farfar var soldat for Tyskland under 2. verdenskrig. Og samtidig skal vi have Frederik Kaufmann ind, som er jøde, og hvis farfar faktisk var i en KZ-lejr under den her forfærdelige krig. Så velkommen til Abel Ort og Frederik Kaufmann. Tusind tak fordi I gad at komme, det er super fedt. Tak for det. Tak skal du have. Så lidt. I er altid velkommen. Men Abel, lad os starte hos dig. Du er vokset op i en familie, som man i den grad kan sige, 2. verdenskrig har sat sin spor hos. Ja. Din farfar var soldat, tysk soldat, officer under 2. verdenskrig. Og du mener jo, at du i en vis grad, ligesom dig og din far, har båret på en eller anden mærkelig skyldfølelse, og på en eller anden måde været offer for sådan, følgerne af 2. verdenskrig. Kan du prøve at uddybe det lidt? Eftersom min farfar jo var officer i den tyske hær, så har det jo selvfølgelig påvirket familien efter krigen var slut, på grund af den her kollektiv skyld, som der har været i Tyskland efter krigen. Og det har mig og min far i hvert fald kunne mærke, og det har jeg snakket meget med min far om, at det er som om, at der er folk, som tager ned på os blandt andet, og også mange andre af de tyske folk, på grund af vores fortid. Men er du så også enig i det her med, at tyskerne ligesom også, nogle af tyskerne også var ofre under 2. verdenskrig? Ja, det mener jeg bestemt. Min far han har i hvert fald fortalt mig om venner og familien, som de mistede på det tidspunkt. Blandt andet i bombardementet i Dresden. Okay. Og udover det, så er det selvfølgelig også russernes indmarch, hvor at folk blev voldtaget, og generelt var der rigtig primitivt forhold for tyskerne på det her tidspunkt. Så ja, jeg ser helt klart mange tyske folk som ofre her i krigen. Men altså, har du så selv følt den her skyldfølelse på grund af det, din farfar og din familie har været involveret i? Nej, jeg har i hvert fald følt anklagen, og det er sjovt, fordi jeg er blevet stillet et spørgsmål flere gange af folk fra andre lande blandt andet. Og de
de undrer sig over, hvorfor tyskerne ikke har dårlig samvittighed længere, hvis de ikke har det. Det synes de nemlig, de burde have. Og det synes jeg er paradoksalt på mange måder, da jeg kommer fra en generation, som intet med krigen har at gøre. Helt sikkert. Frederik, vil du fortælle lidt om din baggrund i forhold til der, hvor du står i hele det her? Det kan du tro. Jeg har som sagt ikke selv levet under 2. verdenskrig, men min farfar derimod og store dele af hans familie, de er simpelthen nede under sådan en koncentrationslejr, som de kaldt. Og han har viderefortalt en masse historier til min far, som i den grad vedrører en masse væmmelige hændelser, som de har været udsat for. Ja. Det er blandt andet, de er blevet sultet, og de er blevet tortureret, og de har kort sagt nede under nogle rigtig, rigtig dårlige omstændigheder. Og jeg synes, når vi snakker om en kollektiv skyld, som du nævner, og i den grad også en kollektiv anklage, så er jeg rigtig uenig i, at I føler en form for skyld, fordi jeg kan ikke rigtig se, hvad det hænger sammen med noget som helst. Hvis vi sammenligner med, hvad for nogle pinsler og plager, som den jødiske befolkning altså har gennemgået. Så du synes, at tyskerne fortjener, eller de burde føle den her skyld? Jeg synes, at de i den grad fortjener det. Jeg synes, at nogle gange må man køre hårdt mod hårdt her i verden. Så når der bliver opstillet et mindesmærke for nogle tyskere, som offer under krigen, så synes du, det er forkert? Det synes jeg er meget provokerende over for den jødiske befolkning og alt, hvad de har gået igennem. Ja, helt tæt på en konklusion kommer vi nok aldrig. Men ja, I skal i hvert fald tak, fordi I ville komme. Abelord og Mange tak. Frederik. Det var rigtig fedt at snakke med jer, og forhåbentlig ses vi igen. Ja, forhåbentlig. Det var alt, hvad vi havde for historien rundt den her gang. Jeg håber, vi ser næste tirsdag. Og så kan jeg bare sige, kryds godt og god jul.